Det, og hun er meget forsigtig, at hun er så ung, ikke? Ja. For hun er ikke så gammel. Nej, men de kan godt mærke, når de leger med sådan en lille, ja. Så passer de på. Ja. På den hende. Det er legesyg, hva'? Ja. Nå. Det er selv op, hun gør. Det er jo en lille prinsesse. Hva'? Kan du huske det? Ja, hun kan lige noget opsat. Nå, okay. Hej, Mimito. Hej, Gustav. Hej.